Hej og velkommen til den her video, Nadja er stadigvæk. Jeg tror, Nadja er ved at kigge på de tegninger, Malle har lavet her på værelset. Ja, jeg synes faktisk, de er søde. Malle har selv tegnet dem. Men Nadja? Ja? Du må godt kigge på mig igen. Hvad hedder det? Vi snakkede om, at Holly skulle have et nyt dyr, nu hendes hamster er død. Ja. Og det kan I se på hyggehjørnet. Ja. Så er Mille Family Sandes hyggehjørne, der fortæller Nadja, hvad hun tænker, at Holly skal have. Mm. Så skynd jer ind og se den i dag, hvis ikke I har set den endnu. Lige nu er Thomas ude at hente vores børn. Ja. Holly, Amalie og Sofia. Ja. Så se med på den her video. Oh. Jeg har meget mere. Kom. Ja, hvad er det? Nej, pas på, Nadja, de er skoene. Hold nu op, mor. Ej, tag hende. Tag Carla. Carla, tag Nadja. Mor, jeg er lige blevet gode venner. Okay, så tag Carla. Hun skal heller ikke ligge herinde. Hun skal ind i stuen til os andre. Tag nu Carla, Nadja. Ej, tag Carla. Nadja. Nadja, tag nu Carla ind i stuen. Carla, nu tager Nadja dig ind i stuen. Skal du ind i stuen? Bare tag hende. Hun skal da ikke ligge. Nadja, du skal ikke skrige. Carla. Jeg er virkelig bange. Carla, hun vil bare kærlighed. Skal du med ind i stuen? Mor, hvad har du sagt? Tag hende nu. Skal du med ind i stuen? Ja, det er sødt. Så løb, så kom hun. Nadja, hvad så med min hund? Nadja, tag nu Carla ind. Mor, jeg tager ikke. Jeg kan heller ikke lade være ind. Du er mest modig, Nadja. Du må altså ikke smide mit vasketøj efter hunden, Nadja. Jamen, jeg er sgu da bange. Carla, kom over til mor. Hey, kom over til mor. Kom over til mor. Skal vi ikke være, skal vi være venner? Nu vil hun gerne. Hende tager Laura. Nadja. Nadja, du kisser hende altså op. Nå, jeg tager hende ikke. Skal jeg prøve? Ej, Nadja! Ej, Nadja, du må ikke være så sjov! Ej, Nadja, jeg tisser i bukserne! Kalle! Kom nu her og sid, Nadja! Nej, kom nu og sid! Nadja, stop så nu, Kalle! Du har altid kommet til at sidde! Ja, Mila, hun kan ikke lide det. Nej, jeg kom så også sød. Se, hvor gode venner. Så er det faktisk kun. Ej, nej, det kom så det. Nu skal du altså... Nu stopper det. Nej, det er nu skal du også give kært og kært. Se, nu vil hun. Nu vil hun. Nej, det er nu giver du Carla og kært i hød. Så, Carla. Kom nu. Se. Nadja. Nadja, nu giver du altså Carla kærlighed. Du kan ikke kun have de andre hunde og ikke Carla. Skal vi ikke stoppe den leg nu? Ja, du er så sød. Åh. Se nu, hun er glad. Kom, skat. Carla, kom. Kom, skat, kom. Se. Hej, skat. Det er fordi, du gør det sådan, Nadja. Tag nu. Se, hun vil gerne, så kan jeg mærke. Tag nu de hænder ud. Må jeg tage? Ja, de er til hende. Kom med Carla. Carla, kom. Carla, kom. Kom, Carla. Ej, nu bliver Mille sjølø. Se, hun lover med hende. Kom, Carla. Kom, og til Nadja. Carla er ikke sur. Carla er ikke sur mere. Hvorfor er noget, hvad laver den sorte? Du står ikke oven på den, Nadja. Kom, bliv nu gode venner med Carla, så vi kan slappe af og hygge med alle tre hunde. Du vil være venner? Og så sidder hun bare inde i soveværelset. Så... Det er fordi, du virker bange, Nadja. Og jeg er bange. Er du? Jeg er pisse bange. Du må ikke bande på min YouTube-kanal. Jeg er super bange. Nå. Se, hun leger bare. Hun er da sød nu. Hun er mega cute. Så er jeg hende nu, så vi kan sidde og slappe af. Hvad skal vi? Er du cute? Se, det ved hun. Det sagde jeg til hende op og kram hende og kysse til hende. Kom. Bøj dig ned til hende. Se, hun vil gerne. Kom. Se. Kom.
Se. Åh, gode venner. Gode venner. Hun bliver faktisk også ked af det, tror jeg, når hun skal være sur. Ja. Se, nu får du kærlighed for alt det uvenskab. Er hun ikke sød? Jo, hun er sød. Så kom pigerne hjem fra skole, og nu er Thomas er oppe og hente pigerne op på skolen, og de kommer lige nu, som I kan se. Hej, skat. Hej. Jeg har tisset i bukserne. Hvorfor det? Har det været meget? Ja, det var fordi, at Carla jagtede Nadia, og jeg skreg og grin, til jeg kom til at tisse i bukserne seriøst. Hvor irriterende, nu skal jeg da skifte bukser. Malle, jeg kom til at tisse i bukserne. Okay. Sådan kan det gå. Holly. Prøv at se mammas bukser. Det var fordi, at Carla jagtede din mor, Holly. Og så grinede jeg så meget, kom til at tisse i bukserne. Er min mor her? Ja. Ej, vidste du ikke engang, at din mor var her? Nej, det sagde hun ikke nok. Nå, hej. Ej, nu kommer der pakker til mig. Yeah, det er som juleaften, hva'? Hvorfor er det dig? Det er fordi, det er noget, jeg sådan bestiller, skat. Der kører også til Wish nogle gange til jer. Ja, okay. Wow, en ny bluse, du har fået på, Holly. Den er flot. Hvad siger du? Min far købte det, fordi du var død. Nå, han købte en til bluse. Hvad? Jamen, det er da ny nummer to ny bluse, fordi dit hamster var død. Nej, mormor, den har jeg altså også. Så har jeg ikke i folk år. Jeg har altså fået tre trøjer og tre bukser. Hold da op. Og hvordan er det gået, Sofia? Det går godt. Du er smart med t-shirten sådan med den bluse. Nej, jeg ser jo, jeg gør det. Ser smart ud. Men jeg synes, det er pinligt at tisse bukser. Nu må jeg skifte bukser. Hvorfor stopper jeg at tage? Nej, så pinligt er det heller ikke. Det er bare sjovt, ikke? Jeg skifter tøj, ikke? Det er bare meget sjovt, at Nadia bliver jagtet. Jeg skal nok skifte bukser. Mor, man kan se det i bagdelen på dig også. Ja, det er ikke særlig sjovt. Jeg skal lige flyve med. Nej, du skal godt tage det, Holly. Jeg har allerede fortalt det. Ja, men jeg kan godt forstå det. Ikke? Nå, Holly, kan du sige tak, fordi I så med? Nej, ikke allerede. Nå, skal vi optage det mere? Men mamma er nødt til at gå ind og skifte bukser, så skal jeg nok... Nej, det du ikke. Så skal jeg optage dig mere. Nej, nej, det må du ikke. Det duer ikke, det er pinligt. Jeg går lige og skifter tøj. Pinligt, at jeg tisser bukserne af grin. Så meget grinte jeg, da Carla jagtede med, at jeg ved godt, det er sådan lidt, men det er fandme også sjov. Sørme også sjov. Undskyld, man må ikke bande. Tak, fordi I så med på den her video. Klokken er kun 13. Alle pigerne allerede henter fra skole. De gad ikke SFO i dag. Så vi skal bare hygge hele dagen og lave masser af videoer til jer. Så skynd jer at abonnere, for når vi når over 50.000 abonnenter, går vi live. Og så er der præmier til jer søde fans. Vi slår på en piñata med slik i, der kommer lavkage, hvor der står 50.000 abonnenter, alle vores voksne døtre og børnebørn bliver inviteret. Så skynd jer at sige til alle, I kender, at de skal abonnere på Sandvild Family. Det bliver så sjovt, når vi runder 50.000 abonnenter. Tak fordi I så med, og se med på videoen om lidt igen her på kanalen.